Hver dag stjæler danskerne musik og film på internettet for millioner af kroner. Men det er kun de færreste, der ved, at downloading fra nettet kan straffes med helt op til 6 års fængsel. En lille gruppe advokater kæmper mod de pirater, der stjæler fra nettet. Hver dag downloader tusindvis af danskere musik og film fra internettet. Men langt fra alle betaler for det, de downloader. Størstedelen af det, der bliver hentet ned, er ulovligt kopieret. Man tager uden at spørge om lov og uden at få lov, og i særdeleshed uden at betale. Den danske underholdningsbranche vurderer, at de mister op mod 3 millioner kroner om dagen på grund af piratkopiering. Selvfølgelig anser antipiratgruppen det for at være dybt ulovligt og som være rendyrket tyveri, ikke? Men det synes jeg ikke, det er, fordi det er en kopiering. Morten er 27 år. Gennem flere år har han downloadet store mængder af ulovlige film og musikfiler. De lynhurtige bredbåndsforbindelser har gjort det utroligt nemt for sådan en som Morten. Det tager kun ganske få sekunder at finde en perfekt og ulovlig kopi af et stykke musik eller en film. Og det tager kun få minutter at hente det ned fra internettet. Hvor meget musik har du til at lægge på din computer? Det bliver noget i retning af, 3.000 numre, tror jeg. Hver gang Morten downloader et stykke musik eller en film, bryder han loven om ophavsret. Antipiratgruppen repræsenterer de kunstnere, der ejer ophavsretten til de originale værker. Altså de kunstnere, som mister penge hver gang, der ulovligt bliver kopieret og downloadet musik og film. Her i antipiratgruppens hovedkvarter arbejdes der i døgndrift for at afsløre piraterne. Det vi ser her, det er Direct Connect, en af de mere populære fildelingsprogrammer i Danmark. Der er så en liste over, hvad for nogle server eller hvad for nogle hops, man kan gå ind på. Og det er så områder, hvor folk kan gå ind og dele filer med hinanden. Nu prøver vi at gå ind i en af dem. Og herinde der kan vi så se, at lige nu er der omkring 300 brugere online, som deler en farlig masse filmmusik alle sammen. Det er ret simpelt at oprette sig selv som bruger på en fildelingstjeneste, som eksempelvis Direct Connect. Først downloader man programmet, som ligger frit tilgængeligt på nettet, og installerer det på sin computer. Herefter logger man sig på med et brugernavn af eget valg, og så har man ellers fri adgang til tusindvis af filer med musik og film. Hvis man eksempelvis gerne vil sidde i sin egen sofa og se filmen Million Dollar Baby med Clint Eastwood, der lige nu går i biografen, så tager det kun ganske få sekunder at finde filmen. Curly, tough, ain't enough. Nu kigger vi ind på en her, der har et brugernavn, der hedder Smukke.dk. Det vil sige, at vedkommende højst sandsynligt kommer fra Danmark. Og så er der simpelthen en lang liste over alt det musik, som vedkommende har liggende her. Vi har alt fra Absolute Music til AC/DC, Bon Jovi, Norah Jones, Pretty Maids, U2. Der er simpelthen det hele. Det er fuldstændig ligesom sådan en pladebutik her. Og mens jeg gør det, så får jeg så automatisk også oplyst hans IP-adresse, som så er her. Og jeg kan se, at han er en TDC-bruger, og han har den her IP-adresse. Og så kan vi ligesom gå videre med sagen derfra. Alle computere med forbindelse til internettet har en såkaldt IP-adresse, som er en unik elektronisk signatur. Antipiratgruppen kan ikke se, hvem der gemmer sig bag IP-adressen, men det kan internetudbyderne. Der går lidt tid fra, vi har IP-adressen og alle informationerne til vedkommende rent faktisk modtager et brev. For vi skal jo først igennem en domstol, ligesom have godkendt bevismaterialet. Derefter så får vi så retten til at gå til internetudbyderen og få lavet IP-adressen om til et navn og adresse, for det er jo kun dem, der kender det. Når antipiratgruppen får et navn og en adresse udleveret, sender de et brev med et erstatningskrav til den pågældende pirat. Som regel vil man blive afkrævet 20 kroner for hvert stykke musik og 140 kroner for hver film, man har liggende på sin computer. Hvis Morten mod egen forventning bliver snuppet, vil han få et erstatningskrav på op mod 100.000 kroner. Ja, det er mange penge. Ja, det har jeg jo selvfølgelig ikke råd til at betale, så vi må lave en eller anden afbetalingsordning, hvis de kommer. Men Morten tager det ikke så alvorligt. For ham er film- og musikfiler bare ettaller og nuller på en computer. Jeg ved jo godt, at det er ulovligt, når jeg sidder og downloader. Men når jeg sidder og hører musikken, så tænker jeg ikke, at jeg sidder og begår en ulovlighed, fordi jeg bruger noget, jeg har stjålet. Hvis man går internationalt, så kan man se, hvordan for eksempel det betragtes som alvorlig kriminalitet i FBI-regi, hvor man har som top 3, der har man jo terror, narko, og som nummer 3 kommer piratkopiering. Men risikoen får ikke Morten til at stoppe.
Ikke engang et erstatningskrav på 100.000 kroner ville få ham på andre tanker. Jeg tror ikke, jeg vil stoppe med at downloade musik fuldstændig. Det tror jeg ikke. Jeg har heller ikke holdt op med at ryge, fordi jeg ved, det er farligt. Sidste år blev 1.500 danskere afkrævet erstatning for ulovlig kopiering fra nettet.